Fuck! Jeg kørte ind i et træ. Ja. Tror jeg nok. Jeg tror faktisk det var fordi at jeg tror det var fordi jeg lige så tænkte over at videre med. Jeg synes sgu ikke at det sad der længere. Så vil jeg hente 2 sekunder. Okay. Ej, vi bare kører herover. Ej, jeg var da lige inde og lad os bare sige omfavn.